Cannondale Motera Neo Equipped, en e-mountainbike. Man kan sige, at det er en kombicykel, fordi du kan både køre XC, men du kan også køre trail på den. Og samtidig så er den med equipped, så du kan bruge den som hverdagscykel. Om du er fiskeren, der skal ned til stranden og handle din fisk op, eller om du skal pendle på arbejde igennem skoven, eller på vej hjem fra arbejde eller på arbejde, så skal du lige ud og hygge dig på sporet. Så kan du bruge den til det. Bagagebladet her, det kan du faktisk belaste med 25 kilo. Der er ikke sparet på udstyr. Vi ser her fra Shimano, der er det en 12-speed XC garnitur. Bremserne, de er fra SRAM, de hydrauliske bremser. Og så når vi kommer til styresystem, motor, batterier, det hele, det er fra Bosch. Det er noget af det bedste, vi kan få. Og den stærkeste motor, de laver, det er Performance Line CX motor med 85 Nm. Batteriet, det er han ikke for lidt. 750 watt-timer. Du kan køre mange timer, du kan sagtens komme snart op på 150 km, hvis det skulle være det. Hvis det ikke er rent spor. Så har vi her fra RockShox Deluxe dæmperen her. Og forgaffel, selvfølgelig en luftgaffel. Og det er den, vi kalder 35, altså det er 35 mm kodet gaffelben her. Den har 150 mm i vanddrejning. Brede dæk, 2,3 29 tommer dæk. Det er en cykel, som du kan lave meget sjov og spas med. Se her, fjernbetjent droppepost har den også. Så kom ud og lave de fedeste flyhop, som vi kalder det. Det kan den her også. Så har vi styringssystemet, og det er hvad hedder det? Det nye Bosch. Hvad det hedder det her? Kirx. Det er Kirx modellen. Du kan faktisk lave en rute derhjemmefra, hvis du tager din smartphone med i baglommen, så kan du få det op i display her, og så har det i øvrigt alle de funktioner, som en computer den bør have. Jeg kan slet ikke finde ud af at sige mere om cyklen her, andet end at vi ved det er kvalitet, vi ved det er godt. Og til prisen, der synes vi det er ekstra godt. Så jeg vil gerne sende den til dig. Hvis du vil betale for den, så vil jeg sende den lige til din dør. Så gør man jo det, at den bliver gået igennem, og så bliver alt efterspændt med moment. Så 100% samlet bliver den pakket forsvarligt igen. Og så kommer den så med bringtransport lige til din adresse. Du er også velkommen til at komme ned til os og prøve den, hvis du gerne vil det. Den jeg står med her, det er en størrelse large. Den passer egentlig mig, jeg er 1,78 m. Jeg kunne også køre på den, hvis jeg er 1,83 m. Men vi har en størrelsesguide, og du er også velkommen til at ringe til os. Vi har den også i andre farver, vi har den også i andre størrelser. Så skal du ud og have det sjovt, så skal du have sådan en e-bike.